As furniture and accessories, return the room into a welcoming and functional living area. In the hallway leading to the bedroom, we'll pull down the wall. Oder wäre eigentlich ein bisschen nett. Wenn die Mühle und.
Og ellers kan man så sige, at man, det kunne man også lægge i den her tale, ikke? At nu skal det nok gå. Ja, præcis. Det er sådan lidt det. Det gør man jo altid til et bryllup, selvfølgelig. Som du er inde på, Victoria er blevet gift, hendes kone, der kronprinsesse, der gik i 2010. Hvordan adskiller det her bryllup sig fra hende? Into this hole.